Spencom har i årtier sat standarden for dansk betonelementbyggeri. Det har vi gjort via vores høje kvalitetsniveau, samt viljen og evnen til udvikling af nyskabende, bæredygtige løsninger. Det vi går og arbejder med på computeren og på papir og ude i produktionerne, det bliver ligesom til et helt byggeri til sidst. Selvom nogle sager kan ligne hinanden lidt, så er det forskellige byggepladser og forskellige ting, vi skal forholde os til. Så der er aldrig to løsninger, der er ens. Det er i hvert fald sjældent. Det er vores betonpionerer, der bygger Danmark. Vi ønsker at være en attraktiv og udfordrende arbejdsplads med mange udviklingsmuligheder for medarbejderne. Vi lytter til dine ønsker, så vi kan udvikle os sammen. Vi er altid i bevægelse, i dynamisk samarbejde med vores kunder, og det giver dig optimale muligheder for faglig udvikling via spændende og udfordrende opgaver. Du har både mulighed for at specialisere dig inden for et bestemt område, eller for at arbejde mere bredt med forskellige områder. For hos os har vi konstruktører, ingeniører og byggeteknikere i alle led af kæden, fra salg over projektering, projektledelse, produktion og montage. På Spencom prioriterer vi det kollegiale fællesskab rigtig højt. Vi har det sjovt og spiller hinanden gode, når vi arbejder sammen om at finde den bedste løsning til kunden. Vi har rigtig god stemning på kontor. Vi hjælper hinanden. Vi samarbejder rigtig godt. Hvor hver især er stærkest. Fremtidens bæredygtige og solide Danmark skal bygges med både mennesker og miljø for øje, og det mål opnås mest overbevisende, når kompetence og arbejdsglæde går hånd i hånd. Vi har brug for de bedste medarbejdere for at sikre, at Spencom kan forblive en af de førende leverandører af betonelementløsninger. Er du en af dem?